Okay, det her er hvad der skete. Jeg i forsøg på at få ordnet med PlayStation, for helvede, det er restore den, hvilket mener slet alt lort på den. Ja. For helvede. Nu skal jeg begynde alle mine spil forfra. Og alt. I kan lige prøve at se. Det er det der. Så vil jeg lige trykke på kryds. Eller, den. Jeg holder det selvfølgelig sådan lidt. Ja. Tidszone. Jeg ved sgu ikke, hvilken tidszone jeg er i, for helvede. Er det ikke? Og hvor København har jeg ikke? Du kan se, hvorfor det bliver... Hvad fanden er det for noget lort? Det er Calcutta. Så der er Bishkek og Tashkent. Ja. Så jeg ved det ikke. Bagdad. Jeg ved det jo virkelig ikke. Jeg ved efter Hongkong. Okay, så skal vi helt op igen. Og det er ikke meningen, at jeg skal vise det her, men det gør jeg sgu bare nu. Helt op. Amerikansk. Samoa. Midway. Hawaii, eller skal Chihuahua. Jeg ved det jo ikke. Altså. Ja, for helvede, ja. Der er den. Ja. Så tror jeg, hvis lige vi cutter her, og så ordentligt det her. Og så er vi tilbage igen. Nu har jeg lige gjort det lort her. Indtil brugernavn. Hvad fanden er det for noget lort? Ja. Input tilstand. Dansk. Jeg er virkelig dårlig til det her. URL. Jeg tror ikke. Der! For helvede. Sweet. Ja, jeg kan sgu det her. Stort. Ikke, nej. Stort. Ja. S. P. O. Ikke ned, for P. O. R. T. I. Hvis jeg havde forberedt mig på det, så nok taget det i en holder, men ja, skal man tage alt langt det der lustige kamera er fast og alt muligt lort. Audio Gaming. G for helvede. SBOATI. Ja. Det må se lidt random ud der. Ja, for helvede. Tilbage indstilling. Internet. Har kraft af internet. For alle pengene. Alle pengene. Kabelforbindelse eller trådløs. Kan ikke huske det. Tænk. Brug. Tænk. Ja, trådløs tager jeg bare. Så trådløs. Søg. Ja, for helvede det. Ja, for helvede. Ja, det ved jeg ikke. VPN-nøgle. Nå.
nu. Ja. Det er satme godt til det her. Min computer, den er ikke kommet endnu. Opret en PC for at få større glæde af dit PS3-system. Ja, det tror jeg kraften på. Hvad fanden vil du bruge den? Fuldstændig. Nå, det der. Fordi min lige kameraet. Fordi min computer, den er ikke kommet endnu. Hold kæft! Nej, min computer er ikke kommet endnu. Det er en Acer Gamerberger. Nej, Asus hedder det. Og den er vildt fed. Eller, den er fed nok. Og på den ikke bruger. Så jeg er lidt i tvivl om, fordi den bruger jeg brugte tidligere, om den stadig er der, eller om den slettet. Lad mig ikke oprette den nye Brunex e-mail. Men så tror jeg kraftedeme lige vi laver ny. Jeg kan lige sådan her. Sætter lige på et eller andet lort der. Sådan der. Perfekt for helvede. Ja, så kommer min ben her. Jeg bor hjemme i Danmark. Jeg snakker faktisk mere engelsk, men kun 2 sprog. Dansk og engelsk. Man skal enten snakke dansk eller engelsk for. Ja, fødselsdato. Jeg er fødselsdag den 27. Op for fuck langt. Februar måned. 98. Men det gør jeg ikke, fordi så kan jeg ikke købe noget. Så siger vi bare... Nej, okay, ikke lige så gammel. Fuck. Jeg er rigtig dårlig til det her. For fuck. Jeg accepterer nu for helvede. Lad mig da bare komme ned. Accepterer. Nej, accepterer. Vi kan ikke. E-mailadresse. Det er nu, hvor det pinlige punkt kommer, hvor man ikke kan huske sin e-mailadresse. Hjerne. Fungerer. Nagasaki. Det ved jeg ikke. S-P-O-R-T-I-V-O-G-A-M-G. Snabel er først. Snabel G. Nå, jeg vil lige sige, at undskyld er, fordi at min kanal står stille lige nu. Vigtig oplysning. Ja, fordi at jeg venter med at opdage sådan helt hardcore til at få min computer. Jeg får nok her. Det ved jeg ikke. Den er lidt måned forsinket for helvede. Og jeg gider ikke til at gå ud og bruge penge på et capture card, fordi det eneste jeg sidder og spiller, det er GTA, og det er sådan noget, jeg har lyst til at optage. Fordi hvis jeg gider at se på noget, så kan på Vanders, eller Speedy, eller jeg ved ikke, hvad fanden ellers. Engelsk hoved. Det er måske ikke så godt at sige højt, så derfor tænker jeg, der håb. For helvede gør det igen.
E-mailadressen, du indtaget, kan ikke anvendes. Indtast venligst en anden e-mail. Hvorfor ikke det? Fucking racister. Hvordan? Så snyder vi lige, så skriver jeg mig ind noget. For helvede. Ja. Hvorfor ikke? @gmail.com. Hvorfor passer den ikke? Gammel account eller e-mail hotmail.com. Og det kræfter mig virke. Ja. Hvorfor ikke? Hvorfor fuck ikke? E-mailadresse. Jamen det er jo også en e-mail for... Jeg tror bare lige, jeg siger tak fordi I så med. Og det her var Sportivo Gaming. Vi ses næste afsnit. Video. Ja, god afslutning på hele lortet. Farvel.